Ishøj har i sommer været vært for en gruppe forældreløse børn fra Polen. Børnene, der kommer fra et område med stærk forurening, fik mange gode ferieminder. Vi talte med aktivitetsleder Maria fra Beredskabsforbundet. Maria, der er kommet en flok polske børn her, og du kommer fra de tidligere civilforsvar, nu hedder Beredskabsforbundet. Ja. Kan du kort fortælle, hvad de polske børn laver her, hvor de kommer fra? Altså, de kommer fra området, bytårnområdet, hvad man kalder den sorte trekant. Altså, det er kun mine arbejde, og det er forældreløse børn fra institutioner. De skal være herover i 14 dage, og vi har en hel del aktiviteter planlagt til daglig at tage ud og besøge Experimentarium, Tivoli, Københavns Rådhus, Kanal Rundfart og selvfølgelig også Ishøj, Omegn og Strand osv. Det er en form for sommerferie, de er på? Ja, det kan man da godt sige. Ligesom lidt frisk luft, i hvert fald bedre end deres egen. Og noget god mad, god omgivelse. Vi håber i hvert fald, at de får en behagelig ophold i Danmark i de 14 dage, de er herovre. Ja. Hvem betaler for deres tur? Det vil sige, at rejse hertil, det har de selv betalt, børnefonden, den polske børnefonden. Ikke? Fra det øjeblik, de er kommet på landjord i Danmark, det er os, der står for. Og det er jo via sponsor. Penge, Ishøj Kommune, velvilje, der har givet os mulighed at bo på skolen, samtidig caféen herinde og benytte sig af de faciliteter, vi har. Ja. Det vil sige, børnenes forældre betaler egentlig ikke noget, det er sponsoreret af penge, det er mest af det? Ja, det stemmer, og når du siger børnene forældre, det stiller jeg spørgsmålstegn om, de har nogen. Fordi jeg kan forstå, at det er forældreløse børn fra institutionen. Er det kun forældreløse børn altså? Ja, sådan fik vi at vide. Ja. Eller om de har, hvis de har nogle forældre, de har muligvis måske ikke, de er ikke i stand til at kunne have dem, som man siger, af forskellige årsager, enten på grund af sygdom eller fordi de er for gamle. Det kan jeg ikke svare på. Så detaljerede informationer har vi ikke fået. De ser ud til at være i skolealderen alle sammen. De går vel i skole, ikke? Ja, det gør de. Det gør de. Vi fik jo at vide, at de skulle være børn mellem 9 og 14, 15 år. De er desværre lidt højere, altså højere eller op. Nogle af dem er på 18 år, et par stykker. Hvilket synes, at det er svært at sige, at de er 18 år, fordi de synes ikke, at de ser så gammel ud. Og så har I arrangeret ture for dem hver dag? Og... Mere eller mindre, ja. Det har vi faktisk. I morgen, min tanke var, at vi skulle gå og spacere til Ishøj Dyrepark. Stille og roligt. Jeg håber, at de er indforstående. Vi har nok en 3-4 km, jeg vil skyde på. Hvad med at tage en tur ned på stranden og lade dem gå i vandet? Det er også tanken. Og det er faktisk, jeg er i tvivl om, jeg skulle tage stranden nu, mens vejret er godt, og vente med dyrepark til en senere dag. Men jeg har selvfølgelig også nogle faste aftaler, hvor jeg via sponsor, der har givet os. Og jeg selvfølgelig er nødt til at holde. Jo. Blandt andet på onsdag skal vi på Experimentarium. Og lørdag er det zoologiske have. På søndag vi skal ud og spise hos McDonald's inde i byen i Østergade. Mandag det er jo Kanal Rundfart. Og så er det Københavns Rådhus, der har indbudt vores gæster til officiel rundvisning. Også med de berømte pannekager, Rådhus pannekager. Det er jo et utroligt spændende program, de har at se frem til. Hva'? Ja, det synes jeg også. Det synes jeg. Og jeg har forsøgt ikke at gøre det så ægte som sidste år. Vi havde faktisk nogle faste aftaler hver eneste dag sidste år. Og jeg synes, vi har jo nogle fri dage ind imellem, hvor vi kan selv gøre, hvad vi har lyst til. Tag på stranden, gå ture, eller hvordan og hvordan det er. Ja. Mm-hmm. Ved du, hvad det er for en område, de kommer fra i Polen? Det er et område, hvor der er meget industri og meget forurening. Det er meget forurening, fordi det er mine område. Ja, det er det. Og som jeg sagde, nævnte før, det er jo betegnet som den sorte trekant, så det er meget forurenet område, ja. Er der nogle af børnene, der sådan ligefrem er fysisk påvirket af forureningen? Det kan jeg ikke se. Og de få timer, de har været, og på grund af, at jeg ikke kan kommunikere specifikt med læreren, så kan jeg ikke udtale mig om. Men det ser ikke sådan ud.